virtuelle studie her af ingen ringere end Tim Skov. Velkommen til. Tak for det. Og Tim, hvis der nu skulle sidde en enkelt eller to, som ikke kan huske 11 år tilbage, kunne du så ikke tænke dig lige at præsentere dig for dem? Jo, 11 år tilbage. Jamen, så kan man jo nok huske måske en stor hvid bold på en kæmpe scene på DR1. Og mig i en rygløs, rigtig, rigtig mange koncerter. Og så i 2014 gik vi i opløsning, mere eller mindre. Og jeg fortsatte på en solo-karriere, som skulle vise sig at blive meget mere end bare det. Jeg solgte min lejlighed og flyttede til Los Angeles. Og det resulterede i syv års couchsurfing. Jeg levede simpelthen som en mere eller mindre selvvalgt hjemløs musikvagabund. Og så altså for ja, lige omkring pandemien for et par år siden vendt tilbage til Danmark med en masse musik i bagagen og nogle nye samarbejder ude i udlandet og så videre. Så det er der, vi er nu. Ja, fedt. Og vi skal tale meget mere om det hele. Men inden da, så kunne jeg godt tænke mig at starte helt tilbage ved Friend in London. Hvordan møder I hinanden? Hvordan startede det projekt? Og jamen, det startede helt tilbage på efterskolen, sådan set i 03-04 på Vostrup Efterskole, som desværre ikke længere eksisterer, i det mørke Vestjylland, nær Tarm og Skjern, hvis man ikke lige ved, hvor Tarm ligger hen. Så der mødtes vi faktisk alle fire, gik der sammen, og jeg kan huske, at jeg var på skuespillinjen, og de tre andre drenge, Aske, Sebastian og Esben, de var på musiklinjen. Og en af mine sådan, store planer for året, det var, udover at selvfølgelig beskæftige mig rigtig meget med skuespil og teater, så ville jeg rigtig gerne lære at spille guitar. Og jeg skulle egentlig have været en del af begynderholdet på skolen, på guitar for begyndere, men der var ikke plads til mig. Så det endte egentlig bare med, at jeg bare begyndte at skulke til alle timerne, og blev siddende på mit værelse, og satte mig bare med en guitar, og anede ikke, hvad jeg skulle gøre med de fingre der, men det begyndte lige så stille at lyde af noget. Og så begyndte jeg at komme ind i de der kredse der med Esben og Sebastian og Aske, som i forvejen var totalt musikvirtuoser nærmest, i mine øjne i hvert fald, og ører dengang. Så begyndte det bare lige pludselig at tage form, og vi begyndte at jamme lidt i øvelokalet. Og, der var faktisk en af vores allerførste øvere, som det hed så dengang, der hed det Tim Skov Band. Tim Skov Band. En af vores første øver, der havde vi faktisk en anden bassist på, som hed Mathias. Men Mathias, han kom for sent. Faktisk næsten en halv time til en time for sent. Og Aske kom gående ud på gang med en kop kaffe. Og så stak han bare lige sådan hovedet ind, og så spurgte han sådan, er der et toilet her? Og det, så sagde vi, nej, det er der ikke, men vi mangler vores bassist, så ved ikke, om du lige kunne træde ind. Og det gjorde han så, og siden da har vi ikke set os tilbage. En fantastisk måde at blive en del af et band på. Ja, præcis. Er der et toilet? Jeg troede, man skulle på toilettet og lægge en arm, så blev man en del af Friend in London. Og hvornår finder I sådan ligesom ud af, der er mange bands, der spiller sammen, fordi det er hyggeligt og sjovt. Hvornår finder I ud af, at I vil gerne noget mere med det her? Hvornår finder vi ud af det? Jeg tror at faktisk, de fleste af os i bandet har altid været super ambitiøse med vores egen ting, lige fra vi startede på skolen. Så jeg tror, at individuelt har vi alle sammen godt vidst, at vi rigtig gerne vil noget med enten musik eller hvad det nu måtte være. Så jeg tror, at når man sætter fire individer sammen, der alle sammen individuelt har en idé og en drøm om, at de skal noget, og de skal blive til noget ved musikken, så er det lidt en kraftig, et kraftigt mix, der kan få drømmen til at gå i opfyldelse, ikke? Og det gjorde det jo så i vores tilfælde. Så jeg ved egentlig, om vi havde sådan et specifikt tidspunkt, hvor det gik op for os. Jeg kan huske, Esben sagde sådan tit til mig, at sådan,
at han var sådan, du, han kaldte mig faktisk, du er mit guldæg. Han sagde han til mig, det kan jeg huske, da jeg var 15 år gammel, der kaldte han mig sit guldæg, fordi han var sikker på, at hvis han blev sammen med mig, så ville han blive noget med musikken. Og når jeg ser tilbage til det, så var jeg sådan, altså deres niveau var bare så meget vildere end mit, fordi de bare var så lærte i musikken, og de havde bare hørt, du ved, alt det seje. Jeg havde kun på det tidspunkt hørt Backstreet Boys og den slags musik, og Elvis Presley og sådan noget, hvor de bare kommer ind med alt deres Radiohead og alle Beatles-katalogerne og så videre, så videre. Så jeg er ret sikker på, at Esben, han skulle nok være blevet så der uden hans guldæg. Det lyder også som lidt et clash i virkeligheden, at komme ind med to så forskellige baggrunde. Oh, yes. Altså, var I nogensinde sådan i tvivl om, hvad for en slags musik I egentlig skulle spille? Faktisk egentlig, så var vi sådan rimelig... der har hele tiden været sådan et... Der har hele tiden været helt klart to poler, hvor jeg helt klart har været den meget mere kommercielle, pop-agtige dreng, og de har så været den indie-prægede del af det. Hvilket også gjorde, at vores musik og vores sange, især før vi nogensinde kom i skyggen, eller i nærheden af Melodi Grand Prix, så vores musik blev kommerciel pop, men med en vis kant. Og man kan sige, at det var egentlig først, sådan, da vi så kom ind i det rigtige kommercielle søgelys, og vi lige pludselig så vandt så populært et tv-program, og der lige pludselig var nogle plade folk og nogle branchefolk, som hvad hedder det, også havde nogle meninger, og du ved, måske lige stak, gav os nogle forkerte lys i øjnene egentlig, måske et eller andet sted. At det begyndte der at tippe over til en genre, som vi lige pludselig faktisk ikke sådan synes, vi skulle have bevæget os ud i, som blev måske faktisk lidt for kommerciel. Eller også, hvad var det egentlig måske bare, at det blev for meget mellem to stole, at det faktisk blev for meget mellem den helt kommercielle popmusik og den super, super indie ting. Der har helt klart været et eller andet der, som når vi kigger tilbage på det, vi godt kunne have tænkt os, hvad havde været anderledes, og måske egentlig bare, at vi havde lyttet lidt mere til os selv. På det tidspunkt, hvor I stadigvæk hvad man siger, lytter til jer selv, der i 2008, der vinder I en kæmpe konkurrence. Jeg har aldrig personligt hørt om det, men så begyndte jeg research på jer, og så sagde jeg, okay, der er 40.000 andre bands, som I lige har smadret i den her konkurrence her. Altså, det lyder helt crazy. Hvordan kommer I ind i det? Jamen altså, på det tidspunkt, der handlede det meget om at opsøge sådan alle mulige online konkurrencer, og der var det, du ved, det var MySpace-tiden, og det var MyBand, eller Bandcamp, eller hvad det nu måtte hedde, MyMusic, og sådan noget, alt sådan noget der var dengang. Og det var virkelig noget, vi gik op i med liv og sjæl, altså brugt rigtig meget tid på at udfylde tusindvis af ansøgninger til ditten og datten og biografier og lægge det op på 1000 forskellige websites og 1000 forskellige band sider vel egentlig artistsider, ikke? Så jeg tror, at der er Bodog Million Dollar Battle, som den jo hed, den kom, jeg tror egentlig bare, den kom lige pludselig ud af noget af alt det der, vi havde siddet og søgt efter og prøvet at gå efter. Og vi havde også været med en masse andre, vi havde spillet Emergenza Festival, som jeg sjovt nok lige har faktisk været dommer til. Og det er jo fandme 12 år siden, jeg selv spillede der, så der var ligesom en cirkel der blev fuldendt på en eller anden måde. Så de der konkurrencer, de er der stadig derude, men på det tidspunkt, der var der rigtig, rigtig meget af det, og det var måden, man blev hørt på, og det var måden, man sådan fik feedback fra nogle mennesker, der vidste, hvad de snakkede om. Vi spillede The Voice, tror jeg, den hed. Det var før, det blev til et TV-program, der havde de et eller andet The Voice-konkurrence, som jeg vist nok tror, vi vandt. Der var Danske Ung Talent, som faktisk var den første konkurrence, jeg vandt alene, før bandet blev bandet. Så der var bare rigtig mange af de der ting, som er konkurrencer, som vi opsøgte. Og der var Bodog Million Dollar Battle en af dem.
Og det var jo en international konkurrence med ja, som du siger, 40.000 bands fra hele verden. Så vi vandt så den europæiske del af det, og blev spurgt, eller så var tingen så, at man så skulle til LA med de sidste resterende 10 bands ud af de 40.000, og så spille den store finale der. Men lige inden man skulle det, så skulle man også lige skrive under på en kontrakt. Og den kontrakt, den var 100, hvis jeg husker rigtigt, 108 af 4 sider lang. Og det er rigtig, rigtig, rigtig meget. Det er virkelig en fed, tyk amerikansk kontrakt. Så det var bare, det var sådan en 5 albums, man skulle skrive under på, hvilket, til dem, der ikke ved det, altså det kan tage alt imellem 5 og 15 år, før man har udgivet de 15 albums der. Nej, 5 albums der. Og så var der også noget med, der stod, at vi måtte ikke snakke med vores familie og venner i, jeg tror, et års tid, fordi det var en del af sådan et tv-program også, den her finale, der skulle afholdes. Så jeg kan bare huske, at vi kom op til et møde med vores gode advokat, musikadvokat, og han smadrede bare den her kontrakt i bordet, fordi vi var jo egentlig stadigvæk bare sultne drenge på, hvad, 20... 19, 20, 21 år eller sådan noget. Og så smadrede han den her kontrakt i bordet og sagde, nu skal I fortælle mig, hvorfor I vil skrive under på det her lort. Så han fik os godt ned med nakken der og forklarede os, at hvis vi gjorde det, så havde vi simpelthen solgt vores sjæl. Og det blev vi så enige med ham om, at det gjorde vi ikke. Så faktisk, da vi stod og blev udråbt som vinderne inden i Vega af den her europæiske delfinale, der vidste vi, at vi havde tænkt os at sige nej. Så det var sådan lidt en ambivalent følelse, men det var egentlig også meget sejt. Det var meget cool, sådan, ja, vi har fucking vundet, men vi har ikke tænkt os at sælge vores sjæl. Ikke endnu, det gør vi så senere, men det kan vi komme ind på. Ja, jeg ved ikke helt, om det er det, du hentyder til, men i 2011, så er det jo, at I tænker, at I gerne vil høre os endnu mere. Så, ja. Så bliver det til Dansk Melodi Grand Prix. Hvad, ja. Er det der, du tænker, der sælger I jeres sjæl? Ja, både og, ikke? Altså, det er jo en fucking sjov størrelse, altså Grand Prix-tingen der. Det, den på kryds og tværs, så det er også derfor, at diskussionerne og interviewsene omkring det stadigvæk bliver ved med at være der, og folk vil gerne høre om det, og hvordan var det, og hvad har det gjort for karrieren og alle de der ting. Og det er bare, altså ligegyldigt hvordan jeg forklarer det nu, altså så det er jo individuelt for hver person og hver artist, der vælger at stille op, og i vores tilfælde, der var vi for det første ekstremt opmærksom på, hvad det kunne give af dårlig omtale, eller hvad for en forkert boks det kunne sætte os i. Men vi var også opmærksom på, hvad de positive ting kunne være. Og på daværende tidspunkt, der var vi faktisk, altså der var vi meget sådan, der var vores hjerner sat på udlandet, og vores drømme var sat på USA, og vi havde de her tanker om Canada. Hvis nu vi starter i Canada, så er det baggrunden til USA og den store amerikanske drøm, ikke? Og så tænkte vi, så kan jeg huske, at en af vores positive, pros i vores pros and cons liste der, da vi overvejede, om vi skulle stille op. Altså det var bare ligesom, jamen okay, ligegyldigt hvad, så får vi jo, altså ligegyldigt hvad, så får vi en platform, hvor vi, hvis vi vinder, står foran 230, hvad er det, 230 millioner seere eller sådan noget i den dur. Ja, det er ikke meget galt. Et eller andet i den dur der. Og har noget materiale, der vi kan vise frem til de folk, vi gerne vil have, skal arbejde med os i udlandet. Så der var meget af det, der ligesom gik på, at hey, vi gør det fandme. Men så kan jeg også huske, at der var også noget i os, der havde lyst til at lidt give en finger til smagspolitiet, tror jeg. Og jeg kan selv huske, at min far havde altid sagt til mig, at det er ligegyldigt, altså, hvad for et vindue, du stiller dig op i, så længe at du har styr på dit shit, og du er dygtig, dygtig til det, du skal. Og jeg tror, der var noget i os, der bare var sådan,
Hvorfor skulle vi ikke, bare fordi vi er per kategori et indie band, der spiller, du ved, alle de der undergrundssteder, Rust, og på det tidspunkt er det sådan Lades kældre, alt sådan noget der, hvor man spiller for 50 mennesker til 100 mennesker for en kasse bajer eller sådan noget, og det er nogle gange sejre i smagspolitiets øjne, end at stå foran 40.000 mennesker på landsdækkende tv. Så der var et eller andet, yes, der var sad sådan lidt en rebelsk følelse og lyst til at prøve det her format af. Også lidt at tage røven på folk og vores fanbase egentlig også, havde vi også lidt lyst til at være sådan, hey man, kom med på det her eventyr, det bliver fucking grineren. Så efter faktisk 3 måneders hårde overvejelser, så sagde vi jo så ja til det her tilbud om at få lov at være med. Og vi gik jo all in på det, altså simpelthen, ja. Kan du huske, hvilke tanker I gjorde jer om muligheden for ligesom at vinde det? Jeg kan huske, da sangene udkommer, at der bliver snakket rigtig meget om, at året forinden, der havde Genier Nevergreen vundet, og der var man heller ikke i tvivl om, hvem der ville vinde, og 2011, så kommer der endnu en, hvor man bare sådan sidder og tænker, men det er jo tydeligt for alle, hvad der kommer til at ske. Hvad gjorde I jer selv af tanker om det? Jamen altså, for det første, så havde vi virkelig, virkelig, som jeg sagde lige før, vi var gået all in. Altså, det var ikke en option for os ikke at vinde. Og det kan godt være, at det lyder lidt jantelovs provokerende, men det skal forstås på den måde, at vi bare virkelig manifesterede det så hårdt, at hvis vi gjorde det her og tog den her chance, tog den her risiko, jamen, så var det altså så var det fucking for at vinde det lort. Og da vi så stillede op og alt det der begyndte at køre med odds og så videre, så var der jo altså vi havde jo ikke så gode odds i starten. Jeg tror nok vi var ret sort for det sorte får, så vidt jeg husker. Var vi ikke det, eller har du andre? Det kan godt være, det er bare fordi jeg har haft nogle andre venner end men altså okay, klart. Jeg har siddet og snakket og hørt de her sange, og vi har alle sammen været overbevist om, det her det er den melodi, der er. Okay, helt sikkert. Ja, fordi jeg er ret sikker på, at jeg kan, synes, jeg kan huske, altså nu er jeg 11 år siden jo, men jeg synes, jeg kan huske, at vi står dagen før før vi skal spille. Og jeg er ret sikker på, at vi ligesom får at vide, at oddsene ser helt, helt lave ud for os. Og vi ligger faktisk ret skåret. Så det gjorde selvfølgelig, at man sådan tænkte, okay, men så er vi underdogs, og det har vi egentlig altid været. Og det har egentlig passet os rigtig fint, så man kan bare der kan man gå ind bare med 110, uden at have noget at miste, fordi man er ikke rigtig blevet, du ved, kørt op på en pedestal endnu. Så ja, så gik vi derind, og så vandt vi det, og så tog vi til Tyskland og gjorde det der, og fik en 5. plads, og så tog vi på turné i Europa med, sjovt nok, Backstreet Boys. Hvis jeg lige, fordi jeg skal også, vi skal også snakke Backstreet Boys senere, men hvis vi lige... Ja, selvfølgelig skal vi det. Den der aften i Ballerup, hvordan husker du den? Altså, der må jo have været tusindvis af følelser i kroppen. Ja, men jeg husker det jo bare som, det var det, på det tidspunkt var det jo det største, altså det var det vildeste. Lige pludselig så står man jo i et scenarie, som man har drømt om som ung dreng, og lige pludselig står jeg midt i den tegning, jeg tegnede til min lærer i 4. klasse, som er sådan en tegning med en skikkelse af en dreng, der står med sin guitar, eller en mand, der står med sin guitar foran et menneskehav af mennesker. Så i en alder der er hvad, 19 år eller 20 år eller sådan noget, nej, 23 år, at stå midt i det, man har drømt om hele sit liv, det er jo fuldstændig mindblowing, kan man sige. Men vi var så fokuseret og så ja, all in på det, at der var kun én vej, og det var bare at udlade sig, eller give så meget energi som overhovedet muligt, at man, så man forhåbentlig kunne se ud bag skærmene, hvor meget vi ville det her, og hvor meget vi gerne ville sendes på det her eventyr. Og det lykkedes jo så i sidste ende, kan man sige. Ja, for I ender med at vinde og skulle til Düsseldorf, og udefra set, i hvert fald som jeg husker det, det virker som om I tager det altså, helt enormt cool.
og som i sådan, nu sker det bare, det var sådan, det er. Var der slet ikke nogen nerver, eller var det bare fokus, fokus, fokus? Nej, jo, selvfølgelig, altså der er altid nerver. Jeg får stadigvæk, jeg bliver stadig nervøs, når jeg går på scenen. Men jeg tror, at i forhold til det der med at virke cool, så tror jeg, det var fordi, at det var jo det, vi skulle, og det er det, vi laver, og det er det, vi har øvet os på i 7 år op til. Så det var ikke unaturligt for os at stå i en situation, hvor vi skulle op på en scene og spille en koncert. Det havde vi jo gjort 300 gange inden. Så jeg tror, på den måde faldt det rigtig naturligt for os, og det var ligesom bare det næste skridt i vores rejse, og det føltes som, at det var et virkelig naturligt skridt på vej videre mod de koncerter, vi så forhåbentlig skulle ud og spille i fremtiden efter Eurovision, ikke? Så jeg tror bare, det derfor virkede det måske som om, at det var noget. Vi havde jo også lige spillet en turné i Canada, hvor vi også havde, vi havde lavet nogle ting, der havde fået prøvet os af med det der medie med at stå foran et tv og være på live tv i et stort land eller noget i den dur. Og så kan man også sige, at lige med Eurovision, der på en eller anden måde, så måske endda til, hvis der sidder folk og ser med nu, som er nogen, der skal stille op til Grand Prix eller noget i den dur, så er det jo sådan, at når man står der på scenen, altså, og du er omgivet af så mange kameraer og så videre, så det føles lidt som om, du står inde i sådan en glasboble, så det er faktisk lidt mindre skræmmende, end man umiddelbart, hvis man lige kan lade være med at tænke på, at der sidder 200 millioner seere og ser med, så er det faktisk ret trygt. Og så en anden ting, når man kigger på 40.000 mennesker, så kan øjet ikke sådan rigtig fatte det, så det er mere bare, det ligner sådan et, noget, der er tegnet, eller et eller andet, ikke? Det er virkelig svært at forholde sig til så mange mennesker. Så på den måde, når man er ny i det, så er det lidt mere trygt. Og undervejs i løbet af afstemningen her, det er sådan et år, hvor der ikke er nogen sådan klar favorit, og folk sidder sådan og tænker, hvem kan i virkeligheden vinde? Og sådan ret tidligt i afstemningen, så ligger I lige pludselig på førstepladsen. Hvordan husker du tilbage på hele det der, hvor der blev delt point ud? Tænker I på et tidspunkt, vi kommer sgu til at vi gør det her? Ja, vi var helt sendt afsted. Altså, vores eufori havde jo på det tidspunkt altså taget os helt til loftet. På vej mod månen, skulle jeg til at sige, og det kunne man jo så også se på et tidspunkt, da jeg så får udråbt de famøse, eller infamøse ord til hende her, den hollandske presenter, der giver os 12 point, og jeg råber, I want you, I wanna fuck you. Det var et rigtig godt eksempel på den eufori, der florerede i vores kroppe, altså. Vi var helt, helt lost der, altså vi var bare sådan, vi skal bare vinde det her, og let's go, altså det var en ret vild oplevelse. Det var det sgu. Var I tilfredse nok med så inde på femteplads? Altså nu kan man sige, nu er det så langt til siden, og vi har alle sammen beskæftiget os med musik lige siden. Faktisk set i bagspejlet, jeg ville da meget hellere have vundet det, nu når jeg sidder her og snakker med dig nu. Jeg ville da meget hellere have vundet Eurovision den gang der. Men jeg kan huske, da vi var der var det faktisk. Det er en følelse af, fuck mand, vi gik for den, og vi gjorde det allerbedste, vi kunne, og vi var faktisk bare, vi var stolte af vores femteplads, og så var vi også bare ekstremt hjernevasket af den her kærlighedsboble, man bliver inviteret ind i, når man er med i Eurovision. Altså, det er helt klart et af de stærkeste rusmidler, jeg tror, jeg har prøvet. Og så skal I så ud og begynde at arbejde på en plade og på så videre, og så kommer der lige pludselig altså en nyhed, som jeg ved ikke, om der var nogen derhjemme, der sådan ligesom havde regnet med, men A Friend in London tager på turné med Backstreet Boys og New Kids on the Block. Ja. Og en måned efter eller sådan noget, så finder jeg ud af, at på jeres nye album, der har I fået lavet en duet med Carly Rae Jepsen, som på det her tidspunkt for hvad, under et år siden udgav Call Me Maybe. Altså det virker som om, at okay, nu stikker det fuldstændig af, for ja, hvordan husker du de der par år efter?
Jamen ja, det er meget sjovt. Jeg har faktisk lige siddet, fordi jeg skulle google et eller andet, så helt tilfældigt kom den der Carly Rae Jepsen eller en Ekstra Bladets artikel op, hvor man også bare sidder sådan her 10 år efter og sidder og tænker, what man, okay, det er vel ret sindssygt, ikke? Og ja, men jamen igen, så vil jeg sige, at som jeg husker det, så den måde, vi havde det med det på, de ting, der skete, altså, det var igen bare sådan en naturlig ting på vejen til at skulle kunne tage den hele vejen, altså, og med hele vejen mener jeg at kunne udgive sin musik som band og spille koncerter rundt omkring i forskellige lande og så videre og blive ved med at gøre det. Så det har hele tiden været i vores bevidsthed, at sådan nogle ting som at lande sådan en verdensstjerne lige pludselig som Carly Rae Jepsen eller være på turné med kæmpestort band. Det var jo alle sammen sådan nogle ting, der bare var, der bare, nu lyder det som om, at vi var totalt utaknemmelige, det var vi på ingen måde, men det var alligevel, vi så meget længere frem end de der delmål der. Ikke at vi ikke nød delmålene, men vores hjerne var bare havde allerede regnet alle de der ting ud, der skulle ske, før at vi virkelig kunne komme til at leve af vores drøm, ikke? Så på den måde er vi jo et eller andet sted også bare musikere, der er på arbejde og får en forfremmelse, og så nyder man lige den forfremmelse en uges tid, men så er man også bare tilbage på skrivebordet, ikke? Ja, altså, så det, også, jeg tror, at hver gang, at jeg har opnået sådan nogle milepæls ting eller et eller andet, så for mig, så er det jo i min optik været sådan nogle, fuck man, fedt, endnu en fed check-tegn, man lige kan skrive på den og smide den ned i sin dagbog. Og jeg har mere eller mindre hele mit liv bare samler bare på historier og på gode oplevelser, og elsker at skrive dem ned, når det så sker, fordi så har jeg mulighed for at læse det igen og igen og igen og opleve det igen og igen. Så jeg er sådan en oplevelsesjunkie. Jeg tager ikke oplevelserne for givet, men jeg ved, at de kommer. Og når, altså, det virker som om, at der var ret meget fart på det her tidspunkt, og så kommer nyheden så om, at I ender med at gå fra hinanden. Jeg elsker rakethistorien her, altså den er fed. Fortæller ligesom, at okay, men så altså, det var bare næste skridt, og Backstreet Boys, og vi var slet ikke slut, og så lige pludselig, så siger det bare, Ja. så er Frank London ikke mere. Hvad var det et hårdt breakup, eller hvordan tog I det? Ja, det var det da, altså, og det var sådan et, det var sgu egentlig et ret sådan, klassisk breakup på en eller anden måde, bortset fra, at det skete i princippet 3 gange, fordi vi var jo ligesom 3 forskellige mennesker i bandet, der man skulle slå op med. Så det var sådan, det var, i princippet var det 3 fucking hårde breakups, ikke? Og det gjorde mindst lige så ondt, hvis ikke mere ondt, end et almindeligt breakup ville gøre. Og jeg tror, altså, det startede jo egentlig bare med, det startede faktisk med Aske, der lige pludselig siger til os midt nede på Vesterbro en eller anden dag efter en øver, så fortæller han os, at dreng, jeg tror sgu ikke, jeg kan se mig selv i den her musik længere. Og der stod vi alle sammen bare og var sådan helt, okay, hvad er det, du siger? Og der tog han ligesom beslutningen om den dag, at han ikke ville være med længere. Og så blev det ligesom bare sådan en slags snibboldseffekt, der så gjorde, så gik der hvad, et par uger eller en måned eller et eller andet, så stod vi faktisk tilbage på Vostrup Efterskole, hvor vi havde gået for 7 års tid siden dengang. Og så var det Esbens tur til at fortælle, at han havde gået og renset og så videre de sidste par uger, og måtte med hånden på hjertet altså simpelthen sige, at han var også nødt til at stoppe og gå sin egen vej som soloartist. Og jeg kan tydeligt huske, at jeg sagde til Esben, at hvis du gør det her, så ved du godt, at vi ikke kommer til at hvad hedder det, have det samme forhold, eller vi kommer ikke til at snakke sammen længere. Selvom han blev ved med at sige sådan helt klassisk i breakup, nej, nej, vi kan godt være venner og sådan noget bagefter. Og jeg kan huske, at jeg brød helt sammen og var fucking ked af det. Og så gik der noget tid, hvor
at jeg klamrede mig til mit A Friend in London sammen med Sebastian, som stadigvæk stod der. Og det var så det var en super super underlig periode, hvor vi prøvede at ændre lidt på skelettet, som så blev til, at okay, A Friend in London, jamen det er så bare Tim Skov. Det er forsangeren, der er A Friend in London. Så vi prøvede at lave sådan nogle plakater med I am A Friend in London og bla bla bla. Så det var sådan en rigtig, det var den desperate periode af vores breakup, hvor man bare ikke ville let go, du ved. Og det gik der et par måneder med, og vi spillede også nogle koncerter, hvor vi så, Sebastian og jeg, fik nogle andre folk ind og spillede med os. Vi spillede nogle koncerter i Tyskland, som var super fede, og spillede varmet op for Simple Plan i Wien, og så videre, og så videre. Men der gik ikke så lang tid, før jeg rent faktisk fik dårlig samvittighed over at ikke have stoppet det selv, på det tidspunkt, hvor vi har haft to, der er gået ud af bandet. Så jeg vælger at sige, her stopper vi, og så indkaldte jeg faktisk de tre andre drenge, de originale drenge, og sagde, I skal bare vide, at jeg stopper det her nu af respekt for det, vi har haft sammen, fordi vi faktisk altså har opnået det, som vi altid havde sat os for. Det var at udgive en plade, spille de største arenaer, i hvert fald i Europa, og sidde på den der fucking kæmpe nightliner af en turnébus med Disco Cool og PlayStation og hele lortet. Og det har vi opnået sammen, og vi har gjort det. Hvad mere kan man ønske sig? Så derfor, altså, det stoppede, og så gav det jo mig en unik mulighed for at virkelig være alene, og så starte min egen solokarriere. Og den solokarriere, altså du har, jeg var lige inde og tjekke nu her, du har over 9 millioner streams på en af dine sange, og der har været et par sange, som jeg har stødt på flere gange på P4 og sådan nogle ting. Hvordan har du ligesom oplevet den overgang fra band til solo? Oh, skræmmende og helvede til, super udviklende, sådan det var, jeg blev tvunget, kan man sige, på en eller anden måde til at gå ud og tage mig selv i hånden og lære mig selv nogle ting. Bare sådan noget som sangskrivning, det var jo noget, jeg altid havde gjort sammen med mine drenge i et øvelokale. Lige pludselig så stod jeg jo helt alene og skulle gøre det, og så på en eller anden måde så husker jeg det som en rigtig en vild opvækning og en rigtig hurtig måde at blive modnet på og ja blive voksen, altså og også i takt med de valg jeg så tog, som jo så var at sælge min lejlighed og at rejse ud i verden og ikke have et sted og trække tæppet væk under mig selv. Det var ligesom et eller andet, der bare skete der i mig, der bare var sådan, hey, jeg er nødt til at starte helt forfra. Jeg er nødt til at komme helt ud af skide, og så jeg kan mærke, at okay, nu har jeg brudt mig selv og det, jeg var før, helt ned, så jeg kan starte forfra og bygge det op for grunden. Og det gjorde bare, at mine ting med at skrive sange og mit håndværk blev rigtig fint, som også gjorde, at jeg så også lige pludselig begyndte at skrive for andre etablerede kunstnere i udlandet og ja, så lige pludselig var jeg så heldig at også få noget musik af min egen på radio herhjemme i Danmark, og signede nogle pladekontrakter i udlandet, og sådan lidt forskelligt. Men mest af alt så føles det nu som noget, der er bygget op på grunden, og som især måske heller ikke er bygget på et tv-koncept. Intet ondt ord om tv og den slags, men der sker bare et eller andet, når folk kan mærke, hey, he earned his rights, du ved. Så er der et eller andet form for uforklarligt respekt, sådan street credit, man ikke, altså også over for en selv, fordi jeg kan mærke, jamen fuck man, jeg har været ude på den fucking gade, og jeg har taget den og suttet den op for slap. Og det gør, at man kan stå op med en stolt følelse i maven, når man har gjort det på den måde der. Din solokarriere har jo så også budt på, jeg tænker, du har spillet på en masse festivaler, men du har også altså simpelthen på et tidspunkt valgt at sige, nu laver jeg min egen. Skovcamp, hvad er det, Skovcamp kan, som har gjort, at du har tænkt, det her det var et projekt, der var værd at kaste sig over? Jamen altså, Skovcamp, nu har jeg jo siddet og set fulgt med på alle andre festivaler hen over sommeren og så videre, og det var meget sjovt, fordi TV2 Øst var nede på vores festival eller her i juli og spurgte netop det samme spørgsmål, hvad er det, der gør din festival unik, og der sagde jeg egentlig bare, at jamen det er jo fordi den er lille og eksklusiv,
Vi sidder og hører noget musik og er tæt på kunstneren osv. Og det er også det, der gør den unik. Men jeg tror, man kan virkelig sætte streg under det der med, at her, det rum, jeg forsøger at skabe, det er lidt mere, end man bare kommer og for at drikke 20 fadøl i løbet af 4-5 timer, imens Christoffer spiller i baggrunden. For det er lidt den følelse, man får, når man står der blandt så fucking mange mennesker. Og det er pissegrineren, jeg har selv været der. Men jeg tror, at det er lidt det andet mindset, når man tager på grøn koncert for eksempel. Så er det altså for at komme ud og hamre nogle bajer og have det fucking pissegrineren med sine venner, indtil man ikke kan stå længere. Det er den overordnede, er jeg ret sikker på. Sådan har det i hvert fald været for mit vedkommende og mine venner, når vi har været på festival. Og det, som Skovcamp så tilbyder, jamen det er sådan, det tager faktisk udgangspunkt i mine egne stuekoncerter, som jeg har kastet mig over, som er sådan det her koncept med at spille super intime koncerter foran jamen maks 50 mennesker, hvor man simpelthen er så tæt med publikum, at man er lige ved at kaste op af nervøsitet, fordi det bliver så intimt og personligt. Men når man så kommer ud over den grænse, også som publikum, så kan man bare mærke sådan, den energi, du får fra kunstneren, og kunstneren får fra dig, som er meget, meget speciel. Så derfor tænkte jeg, at det skal jeg prøve at udvikle til en festival. Og jeg kan mærke, at de artister, som siger ja til at komme og spille, og som jeg vælger, de går derfra, altså med tøj i øjnene, nogle af dem. Falula, hun græd sidste år, fordi det bare bliver så intenst, så man får en oplevelse, som bare er unik og lidt eksklusiv. Altså sådan, det er sådan lidt, det kan sgu ikke få andre steder, fordi det er hvert individ, der kommer med den der energi som publikum, og vi er jo ikke mere end, i år var vi 80, tror jeg, og der er ligesom sat et loft på, faktisk til næste år laver jeg faktisk et loft på 50 weekendbilletter, og folk spørger, hvorfor selv kommunen, jeg laver det i, på Stevns Kommune, de er sådan, skal du ikke bare lave det kæmpestort, så skal vi ikke have 5.000 mennesker? Og nej, det skal vi ikke, altså det skal gå mega langsomt, og det skal være okay at kunne tage en ånder, mens man hører noget musik. Og dermed ikke sagt, at man ikke må drikke øl, for det er jo sindssygt, vi banker også bajere. Altså det gør vi. Du kan sagtens komme og være med til næste år, hvis du har lyst, hvis du er øltørstig. Men jeg skal lige have et sidste spørgsmål med, fordi du har heller ikke sluppet Grand Prix'et helt. Du har deltaget som sangskriver i både 2019 og 2020, smukke sange i øvrigt begge to. Får vi dig nogensinde at se som solist i Dansk Melodi Grand Prix igen? Man skal aldrig sige aldrig. Det er der, vi lukker. Perfekt. Tusind tak for det, Tim.